Jeg er læreren. Jeg hedder Malte og går i 1. klasse. Vi hedder Mathilde og Karoline, går i 1. klasse og er bedste venner med Malte. Vi hedder Alfred, Felix og Thor og går i 1. klasse. Tak for timen. Nu må I gå til frikvarter. Kom, piger, vi går hen i sandkassen. Hey gutter, er I klar på en omgang fodbold? Så står mig og Alfred på mål. I orden, gutter. Felix, pas på, Thor kommer. Mål! Kom, vi går ned og ser, hvad Malte og pigerne laver. Hahaha, prøv at se, Malte han ligger i sandkassen sammen med pigerne. Kom, Malte og Karoline, vi går. Hehe, gutter, se hvad vi fik dem til. Og prøv at se Malte i sin lille lyserøde kjole. Kom, vi følger efter. Kom, Malte og Mathilde, vi går hen og sætter os på græsplænen. Du burde sige det til en voksen. Det er ikke okay, at de behandler dig sådan, Malte. Jeg tør ikke. Jeg er bange for, at de bliver mere sure på mig, hvis de finder ud af det. Vi skal nok sige til en lærer, bare du går med, Malte. Vil I virkelig gøre det for mig? I er bare så søde. Kom, vi finder ham. Hvorfor I kommer I dog allerede ind nu? Det er fordi de andre drenge går rundt og driller Malte, fordi han godt kan lide at lege med os piger, godt kan lide lyserød og elsker at gå i kjole. Du skal bare være dig selv. Ikke lytte til, hvad de andre drenge siger. Vi tager den op på klassen, når vi alle sammen kommer ind. Tak for hjælpen, piger. I er bare de sødeste, bedste venner i hele verden. Se, drenge, jeg vidste, de står og sladder. Det var godt, I kom, drenge. Så kan vi gå i gang med timen. I dag skal vi snakke lidt om mobning, respekt, intet køn og det at kunne være sig selv. Drenge, jeg har hørt lidt om, at I driller Malte, fordi han elsker at gå i kjole, lege med piger og kan lide lyserød. I skal huske ikke at tænke på, hvordan rollerne var fordelt før i tiden, hvor kvinderne var i køkkenet og mændene gik på arbejde. I skal huske på, at drenge kan lege med piger lige så vel, at piger kan lege med drenge. Det er okay, at drenge går i kjole og piger spiller fodbold. Det er okay at kunne lide forskellige ting. Jeg synes, vi skal lave en klasseregel om, at man skal respektere hinanden og ikke skal drille hinanden. Det er okay at kunne lide forskellige ting, og man bare skal være sig selv og ikke den andre vil have, man skal være. Undskyld, Malte og piger, for alt det, vi har sagt og gjort. Vi gør det aldrig nogensinde mere. Håber, vi kan være gode venner. Må vi ikke alle sammen komme med dig hjem, Malte, så vi kan lege og blive gode venner? Jo, kom.